Hej og velkommen. Jeg hedder Susanne Thorndal, og det her er min første video. Og hvis alt går vel, så har jeg tænkt mig, at jeg skal lave mange flere. Jeg vil i den her video fortælle, hvem jeg er, hvad jeg laver og hvorfor jeg er her. Jeg er 41 år, og jeg har haft firmaet Minor Systems siden 2004. Minor Systems er et computerfirma, hvor vi sælger og reparerer computer, printer, tablets, iPhones og meget mere. Jeg har i dag 2 butikker. Jeg har en butik i Tølløse, og jeg har en butik i Skibby. Jeg har undervist i computer i cirka 8 år, specielt undervisning for seniorer, og den her undervisning vil jeg nu forsøge at lave som video, så man kan sidde i ro og mag derhjemme og se videoen igen og igen, hvis det er det, man har brug for. Så nu ved I lidt om mig, og hvorfor jeg sidder her, og I er spændt på, hvad jeg kommer til at vise, så abonner på min YouTube-kanal, og giv mig gerne en like, hvis du synes om det, du ser. Og ellers, ja, men så håber jeg, vi ses snart igen. Hej hej.